Så er det sgu blevet turneringsdag, og vi skal til Pal Pal og spille. Altid vink til folk, der holder tilbage på en. Og det gør jeg sammen med Laspal. Og jeg kan lige så godt være ærlig. I dag der skal spille totalt over niveau, fordi jeg er kommet i en 200-række, og det er ikke der, hvor mit niveau lige præcis er til. Vi har en svær kamp i første. Hvis vi skulle gå videre fra den første, så som vi nok ikke gør. Spoiler, sorry to say. Man skal altid tro på sig selv, men det bliver svært der, fordi vi har Claus Balic og Mads Wernegaard i første. Og i den anledning har jeg taget min lyserøde LeBron tanktop på, som jeg kommer til at spille første kamp i, fordi det kunne godt gå hen og påvirke Mads Wernegaard en lille smule. Skud til dig. Bare fordi, ja, jeg kan sgu godt lide at være ordentlig på banen, men hvis det kan drille ham en lille smule, at han eventuelt kunne tabe et parti til en, der spiller i lyserøde tanktop, så tager jeg det sgu det. Og det kan det, Mads, desværre. Vi skal ind og hygge os. Vi har bare aftalt, at vi skal ind og have det sjovt. Vi skal ind og vi har ikke nogen forventninger. Vi skal bare have en hyggelig dag, hvor vi bare spiller paddle og se, om vi kan tage nogle partier, for nogle af de gode. Altså Lasse, han spiller jo normalt på det her niveau, og med dem her, han slår dem også og sådan noget. Men han har også lige en lille ankelkæde omkring benet i form af mig. Så ja, jeg skal bare ind og spille over niveau. Jeg tror, jeg kommer i venstre side af. Må man se. Så ja, lad os se, om nervøsiteten den tager over, eller om det bare er ligegyldigt, for vi er underdogs, så kan man spille frit. Nu skal jeg lige ud til de gamle med Arne Boy, der ligger om bagved. Og så kører vi SDSM mod Pal Pal Aarhus. Og jeg ved ikke, hvordan lyden er, fordi det er nyt kamera det her. Det er kamera nyt setup. Vi kører uden mikrofon lige nu, fordi der er indbygget mikrofon i det her kamera. Så det her skulle være rigtig godt. Jeg tror også, kvaliteten er okay. Der er selvfølgelig altid lige noget med lys og sådan noget, man lige skal tjekke, men lad os se. Og så kører vi jo en ny bil, som jeg også lige har erhvervet mig, kan man næsten sige. En Cupra Toscan. Så der er lidt mere ro i den her bil, fordi det er rent el. Så det er lækker nok. Men ja, det var det for nu. Vi ses bare derude, ikke? Og vi er ankommet. Jo. Nå, dagens første offer. Og han er nervøs. Hvad siger du, hvad tror den ender? Vi har faktisk også på den. Okay. Jeg siger, at den ender 2-1. 2-1. Til de andre. Ja. Og Frida har sagt 2. Og Markus har sagt 3 og 4. Okay. Ja. Der er forventninger. Så der er ikke nogen æg? Jeg har sagt 1-1. 1-1, ja. Heller ikke nogen æg. Du skal tro lidt mere på dig selv, ikke? Ja, jeg har også en mission med, at jeg håber, at vi får noget content ud af det. Okay, jamen det er simpelthen rigtigt. Ja. Så laver lige en kicksmash ud. Okay, tak. Jeg har også nogle backhand taber. Ja, okay. Hvor mange gange har du tabt til skram i sig? Jeg tror, det er 14 gange. 14 gange, okay. Jamen det var slet. Ja. Ja, det var slet. Det var fedt. Ja. Jamen det skal nok blive godt. Nu må vi se. Jeg tror 10 den ender 3. Lad os lige høre, hvad han tror, den ender. Jo. Hvad ender vores kamp i dag? Skal jeg... Du skal ikke lægge skjul på noget. Du skal være ærlig. Jeg ser faktisk tanken som sejr. Jeg tror faktisk, vi får 2-1. 2-1. Okay. Det tror jeg. Ja. Det synes jeg også er okay. Det synes jeg, ja. Det synes jeg også er fair. Jeg ved sgu ikke. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal stå endnu. Om det er venstre eller højre. Jeg tror, jeg kommer venstre. Ja, og så Skram har Wernegaard i krydsen. Det tror jeg er bedst. Hvad tror du til? Eller hvad skal du sige? Hvad håber du på? 2-2, så er fint. Ja. 2-1, så er du ikke tilfreds. Jo, det er jeg også stadig. Det er sgu fint. Jeg tror bare, jeg skal ind og have en hyggelig kamp. Det bliver en ny kamp. Skal jeg ind og varme op, eller hvad? Ja, han står første kamp. Nå, okay. Første kamp. Bare lige tror, den ender 1-1. Hvad siger du? Jeg tror, den er 3 sæt. Det er 3 sæt? Ja, okay. Okay. Det er ikke nemt. Nej, altså, vi skal forsøge at spille den på skram. Ja, ikke? Skram har skrevet til mig hele dagen, om vi skal piske stemning op, og jeg ved ikke hvad. Han er så heldig i alle 500 finaler, og jeg ved ikke hvad. Nå. Jamen, han bliver heldig i dag. Jeg tror, vi spiller på skram. Okay. Så tror vi får en nem kamp. Det ved jeg ikke endnu. Det finder vi ud af. Hello, boys. Jo. Nu er dagens marker kommet. Lad os paddle. Så er vi klar. Er vi klar? Let's go. Ja, det synes jeg faktisk. Ja. Ja, det må vi se. God tid, ikke? Jo. Ind og lave highlights. Ind og spille dumt. Ja, over 3,5 highlights. Ja, det vil. Ja. Get it, get it. Get it. That was okay. Get it.
walls up so I can't escape. Wish I could say I was okay. Go hurry up, I gotta crush. I gotta crush, I gotta crush. I need a rush, I gotta crush. I gotta crush, I gotta crush. Go hurry up, I gotta crush. I gotta crush, I gotta crush. Blink in my eye, I gotta crush. I gotta crush, I gotta crush. Up so I can't escape. Wish I could say I was okay. Crush. Go hurry up, I gotta crush. I gotta crush, I gotta crush. I need a rush, I gotta crush. I gotta crush, I gotta crush. Go hurry up, I gotta crush. I gotta crush, I gotta crush. Det var første sæt. De har taget den første 6-4. Lidt overraskende, synes jeg. Det går ikke som forventet. Spiller godt. Ja, tak. Spiller over på hårdt niveau, så lad os se, om vi kan holde det igen. Lad os gå. Okay. Nej, vel? Nå, vi prøver nu her. Ikke lad os battle. Okay. Vi vinder 10-7 mennesker. Det gør vi nemlig. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and gloves. Now you got a deal run up. No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and. Now you got a deal run up. No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and gloves. Now you got a deal run up. No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and. Now you got a deal run up. You got a deal run up. You got a deal run up. No rush, go on, move. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and gloves. Now you got a deal run up. No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and. Now you got a deal run up. No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and. Now you got a deal run up. Hogan, Holman, old school, young jam, all black, MZ, still screaming out of that chain gang. Holman, old school, young jam, all black, MZ, still screaming out of that chain gang. Bare lige for at sige det. Første kamp, nederlag, som vi regner med. Balle ikke har sagt resultatet. Nå, okay, ja. Det er jo, hvad det er. Det er jo, hvad det er. Det var en sjov kamp. Det var højt humør det hele, og lyserød tanktop. Så Det er til gengæld fucking kriminelt. det er sådan, det skal være. De første, der spiller han fast. Ja, vi får jo 3 første, og så... Nej, jeg kan ikke sikkert huske. Der står jo 3 eller andet til os på tidspunkt. 3-1. Der står 4-4, så står der goal, så i golden. Ja, det er faktisk rigtigt. Så fucker vi det op. Du har ret, Markus. Hvad sagde du? 4-1? Nej, du sagde 3-2. Nej, 3. Jeg sagde 3-4, hun sagde 3-2. Hun er tættere på, jo. Det var 5 partier. Jeg vil gerne give dig en sodavand. Vi skylder en sås. Men nu skal vi nok møde Kier og Stisen, så det glæder mig til. What? Har de tabt første kamp? Den har vi lige. Ja. Nå, første kamp og som forventet nederlag. Og det var sgu fint. Jeg ved godt, man ikke skal gå ind med sådan en taber-mentalitet, men det er jo over niveau, jeg spiller det her. Men jeg synes faktisk, jeg spillede, som jeg også fik ros for, så det var meget over niveau. Jeg har det også lettest med de her kampe, hvor man er sådan lidt underdog, fordi man har ikke nogen forventninger. Så det er sådan mentalt, og det er lidt mere lækkert at spille i, som jeg siger sådan. Det bliver meget rart, at man bare kan gå ind og spille frit. Man kan kun gøre det så godt som man kan, og det er nok fordi jeg er så mentalt dårlig på en battleplan, som jeg nu er. Så man kan ikke rigtig skuffe nogen. Så det er rart. Nu skal vi spille mod nogle af vores gode kammerater igen.
Det er jo det, der er fedt med at spille lokalpaddel. Det er, vi spiller på hjemmebane, på Aarhus, også på en arbejdsplads. Og det er en hyggelig turnering, der kommer folk, man kender. Man spiller mod folk, man kender, og vi skal ind og bare hygge. Det er en svær kamp igen. Vi spiller mod Stisen, Køleskabet på Norden og Kier, og vi skal bare ind og give den gas. Vi skal bare ind og hygge os, og så se, om vi kan lave noget fedt. Lige nu lægger jeg et nyt overgrip på. Det er vigtigt, fordi der er også røvvarmt, så man svider sgu en del. Så det er vigtigt lige at have noget, man kan holde fast i. Jeg kan godt mærke, at i smashen til sidst blev jeg lidt nervøs for at smash, fordi jeg følte ikke, at jeg holdt ordentligt fat i mit bat. Det gør jeg så nu, fordi nu kommer et nyt overgrip på begge bat. Og ja, har jeg 2 bat, ikke? Yes. Det er fordi, så hvis det bliver lidt svedigt i kampen, så kan vi tage et andet bat. Det er et luksusspil. Og til dem, der er interesseret, så kan jeg godt lide, at jeg tager alle grips af, alle undergrips, alle factory grips, og så lægger jeg et på under, tyndt lagt, 2 runder i bunden, og så kører tyndt op her. Det samme ovenover, 2 runder her i bunden, så det bliver lidt tykkere i bunden, så kommer lige sådan en lille knold, så jeg kan holde fast. Sådan her. Og så kommer de her riller, som jeg rigtig godt kan lide i forhold til mine fingre, sådan så jeg kan lægge dem ind mellem rillerne. Det. Hvad ender af kampen? Nå, anden kamp skal tage i gang. Vi skal ned og spille mod Kier og Stisen, og vi skal ind og spille fedt. Hej. Jeg har allerede mistet et bat, det er så klasse. Det skal bare. Yes. Og lige noget af det vigtigste der med. Der. Hvad siger du? 3 gange i dag, jeg har dårlig hårdag. Jeg synes du ser soigneret ud. Du mangler bare lige en fade. Ja. Ja. Fade er klar. Ej. Nå, held og lykke. Tak. Køleskabet. Be fitting up off my door, don't go. My phone got my shit on that play mode. Don't go, no more. Yeah, I heard that shit before. So go, I'm froze. Only thing on me is go. No, can't go. Be fitting up off my door, don't go. My phone got my shit on that play mode. Don't go, no more. Yeah, I heard that shit before. So go, I'm froze. Only thing on me is go. Nå, hvad synes du egentlig? Jamen ikke så meget. God kamp, hurtig kamp. Hurtig kamp. Klar til næste. Ja, videre. Highlights. Jeg tror du har en gode. Var det så gode faktisk? Ja, som Stisen gerne vil kalde over nettet, men det var der. Jeg var at lave den der. Ja, det er desværre ikke nok til at... Sweet spot, og I kan. Ja. Måske. Nå, det... hvad var det? Jeg kan faktisk ikke huske jeg synes heller ikke, jeg kan huske det. Det er velgørenhed. Altså, vi gør gæstfrihed. Vi er gode til at give andre selvtillid af. Ja. Det er sgu sjovt. Ja, vi har sjovt. Det er det vigtigste. Og FIFA har den sidder der, og din taber sidder der. Ja. Det er jo simpelthen bare det, vi skal. Nu skal vi ind og vinde kamp. Ja, jo. Hvem jeg ved det ikke. Dem der måske. Er det i Warzone? Tror jeg. Ja. Ja, så det er en af de her to. Let's go. Yes. Jeg tror bare ikke, der kommer resultater på.
De gør lidt mere, sådan, så folk de sådan tænker... Kan du ikke lægge scorebåndet ind der, hvis der står den derude, så det står sådan 6-2, så er det 5-0 og FM? Jo. Jeg tror, at på min sidste smash, den er også ret fed. Den må jeg ramme uret. Den rammer ikke uret, du rammer loftet. Nej, det er ikke rigtigt. Den rammer loftet. Jeg tror ikke, der kigger. Jeg tror bare, der er... Der er kun 2 i Danmark, der kan frame den sådan, og det er Sanke eller Mandel. Er det rigtigt? Så. Ja, Stisen, han var lidt heldig med sin... han rammer smashen så heldigt, så røver ud. Jeg rammer altid. Jeg er altid heldig, åbenbart. Nå, skal vi prøve at se, om vi kan få en sejr i dag? Det skulle være ret. Så ind til dagens sidste kamp. Er I klar? Er det arbejds med? Ja. Så 4 timer. Ja. Skal vi have hygge? Vi skal have hygge. Så har jeg godt. Vi skal trøje, og så er vi der. Vi taber sgu først sæt. 6. 6-4, ikke? 6-4. Nej, 7-5. Ja, det er sgu fint. Vi tager næste. Jeg rører venstre nu. Ja, jeg står i højre. Og så tager vi den derfra. De virker også lidt shaky nu. Det ja, de er presset mentalt og fysisk og psykisk. Ja, det er nok det samme. Presset fysisk, det kan jeg. Så lad os tage den nu. Nosotros no entretenido. Eres mi lugar favorito. Ey pa, no me dejes sola ni un ratito. Contigo todo es una chimba. Con nosotros no entretenido. Eres mi lugar favorito. Ey pa, no me dejes sola ni un ratito. Contigo todo es una chimba. Con nosotros no entretenido. Eres mi lugar favorito. Contigo todo es una chimba. Andet sæt. Hvor vi har ikke tabt, mens jeg spiller højre, du spiller venstre. Og 6-1. Og så 6-1. 6-3. Det lyder bedre. 6-1. Ja. Skal du bytte før? Ja, det er fint. Nej, du dominerer fra højre. Kæft nogle vinkler. Så nu fuld træer. Altså noodles. Spasser. Goddag. Så er det coaching. Spasser. Højre op på beddet. Nå ja, hey, fed det. Ja, den her der. Ja. Ej, hey, håndfladen op. Ja. Nå, vi tager den nu. Fuld træer. Ja, fed. 10 minutter, så er vi tilbage. Hvad siger du? 10 minutter, så er vi tilbage. Ja, max.
nosotros nada entretenido. Eres mi lugar favorito. Ey, pa, no me dejes sola ni un ratito. Contigo todo eso está chimba. Con nosotros nada entretenido. Eres mi lugar favorito. Ey, pa, no me dejes sola ni un ratito. Contigo todo eso está chimba. Con nosotros nada entretenido. Eres mi lugar favorito. Contigo todo eso está chimba. Eres mi lugar favorito. Contigo todo eso está chimba. Con nosotros nada entretenido. Sådan der. Sejr. Ja, 3 sæt. Ja, hvad så 50? Vinder I? Okay, godt. Hey, det er okay, ven. Så har I vundet 2 heldige kampe, eller hvad? 2 knepen, det gør. Det var heldigt. Kamp 2 knepen. Jeg tror, de ser det, som om de har slået jer. De spiller fuldstændig magisk i de her 2 sensagner. Det er voldsomt. Hvad spiller I? Vil du lige side? Det er bedre at komme over i venstre. Skal du for, at han lige kommer Vi taber første. Vinder i anden. Og hvad siger du? Vinder tredje. Og vinder tredje. Ja, vi taber 7-5, så vinder vi 6-1, og så... Ja, Ja, det er så. du er jo... Det er voldsomt. Hvad betyder? Du er jo en imposter lidt. Fordi folk de spiller både for at vinde over dig, de spiller også for deres skill rating, der bliver fuldstændig boldknippet. Ja, det er rigtigt. Og de... Man har faktisk ikke noget at vinde. Og de taber også til 2 influencers, så man ved, man kommer op på 6. Det er rigtigt. Det er jo rigtig mange nederlag på en gang. Jeg tror så at den her kamp, der har du har faktisk 10 gode smags i... Nej, det har jeg ikke. Jo, det er voldsomt. Så, venner. Skal du for det? Kæft, jeg er træt nu. Ikke sådan aktivmæssigt, men mere bare sådan... jeg skulle ved at gå sukkerkold, tror jeg. Og det skal man jo passe på med. Så nu skal jeg have noget pizza. God aften. Markus Pizza holder ferie lukket. Nej! Fra torsdag den 24. juli. Rigtig god aften. Hej ven. Hallo. Jeg er færdig. Hallo. Er du færdig nu? Nå, det er godt, skat. Så ses vi bare. Ja. Har du spist? Vi har godt nok lige spist. Så der er masser af kartofler godt nok, men... Nej, men jeg henter bare lige noget pizza på vejen. Okay, ven. Vi kan også lave de der brassede kartofler, hvis der... Nej, det er okay. Det er okay, mor. Jeg tager bare lige pizza. Nå, okay, ven. Vi ses om lidt. Det gør vi. Hej. Hej. Du har ringet til Maxins Pizza og Steak. Vi holder sommerferie lukket fra og med mandag den 14. juli. Hvorfor er der ikke nogen, der vil servere mig pizza i dag? Pizza i pizza et øjeblik. Wow. Okay. Hallo. Hej. Hvor satan. Hej, Bessie. Det går godt. Hej, ven. Ja, der er pizza her. Far, der kom. Ja, med pizza. Det var din far. Hej, Jens. Hvad? Nej. Hej, Jens. Hej, ven. Hej, jeg Pontus. Luna. Døre åbner. Anden sag. Hvad? Døre lukker. Gider du ikke sige om hej? Hvad er det, din mor var? Han ser stor ud i forhold til det der.